Ja, er du klar med? Er du klar? Er du på? Okay. Ja, og vi bliver velkommen her til Radio Octava. Ja, og i dag skal vi altså have gang i noget talentkonkurrence, hvor vi vil få besøg af en masse unge, nye scouts, som har indspillet en del flotte hits til vores lille konkurrence. Capital. Vi skal i gang her til Radio Octava med første nummer. Vi vil lige stille op. Ja, og vi får lov til at stille op. En lille pause her, hvor vi får nogle commercials. Kom i Kvickly i denne uge. Gratis saftevand til alle unge, der kommer for at købe den nye snitte. Kun 3,25 i Kvickly. Her med Peking-grill. Her er vi har kyllingesalat på menuen i dag. Ja, og så er vi tilbage igen efter vores lille break, og jeg kan nu byde velkommen til vores anden studievært, og det er nemlig Claus Morhan. Hehe, ja, vel er det så. Haha. Claus. Ja, vel er det så. Hey, in the house. MC Morhan. Ja, yo. Kommer her og spiller for jer. Kommer her og spiller for jer. Vi skal have det første band. Og hvem var det? Det var Ivan Nielsen. Det var Ivan Nielsen. Ivan Nielsen, er du ved at være parat? Jo. I kører, I ruller. Ed